Hvad er det dejligt, hva'? Det er sådan lidt, at han også kan få sansen her i. Det er også mere dejligt sådan. Ude på et lille fiskehage. Hvor er den nu? Den stikker snuden op og snuser, om der er mere kage. Ja, vil du gerne have lidt mere, hva'? Den kom herover. Herover. Ja, kan du snuse? Den her. Den skal snuse til posen. Ja. Er det fint? Jeg siger bare, den skal ikke snuse til posen. Er den stige egentlig meget skarpe? Eller Ja, er det far han fik jo en lille... Ja, det er ligesom om det yderste af pikken, det kan godt knække af. Jeg tror, den er lidt mere sulten end det. Jeg Se tror her, godt, lille den kan have pindsvin. lidt større stykker. Jeg tror også, der er ingen grund til. Hvis vi kan. Ej, det der. Så lige min fod. Mor, hold i den her. Nå, du må ikke tage noget på. Nej. Hvad var det? Hvad var det, der var her? Se. Det må da være verdens mest. Er der mere her? Ja, prøv at kigge op. Verdens mest kælende pindsvin. Eller sultne. Ja. Ja, jeg siger ellers sultne. Ja, den er meget tam. Mm-hmm. Jeg ved selvfølgelig ikke, om den er kælen, men den er i hvert fald tam. Jeg tror ikke, den registrerer, når det er så langt væk, han er. Jeg tror, den Det er jo noget med, Mor, det er mig. lige. er det ikke noget med, de ser meget dårligt, sådan nogle pindsvin? Jeg tror, de bruger deres næse til at lugte sig frem. Pas på, at den ikke skyder med piggene i, hvis den bliver bange. Pokémon. Ja, hvad er det? Jeg tror du også, det vil spise mit kamera. Nej. Jeg ved med, at hvis den var rigtig sulten, så ville den spise hele den der. Han er tørt at stikke fingeren hen til den snude. Ikke til piggene, men til snuden. Jeg tager. Jeg er ikke bange for, at den har skarpe tænder. Okay. Og så et til. Ja, bliver du forvirret. Nå, driller vi dig med den gode kage. Men han skulle da være klar, ham her Peters vindsvin til vinter. Ja, jeg synes det er også en pæn tyk. Ja. Mor, se her. Se. Her. Der kom nogle krummer. Ja. Tryk ham herover. Vi ser, om du kan få den til at spise fra hånden. Læg en krumme i din hånd. Se, der var en krumme der. Ja. Det er ham her. Også. Der var det der tabte jeg lige en masse krummer, hva'? Det skal vi have. Og se. Det er da sjovere end at gå ud og fodre rensdyr i en skov. Jeg kunne godt tænke mig at have mit eget pindsvin. Det kunne da være mega sjovt. Jeg skal bare have et ret stort, bare den ligesom vandet, så